Der er gang i kreativiteten hos Svend Grane, hvor de unge spejdere er godt i gang med at finde ud af, hvordan ungdomsø den skal se ud. Hvad skal der være? Hvad kan man lave på sådan en ø? Hvordan kommer man derud? Jeg synes en 7-8 stykker det er alt for meget. Det er nok lige overkanten. Men altså, når der kommer virkninger om natten, hvordan skal man så forsvare, så skal man Der skal også være et andet sted, hvor man får ressourcer. Nå ja, men starter det får man nu med posterne. Ja, du var bare ikke en mulig dag at sige, om det er mad. Ja, det er fordi, du var bare det skændende mad i den. Og så bliver det perfekt. Her, de er alle steder. En slags vikinger af en art. Og så blev man så taget til fange. Og vi tænker, at det kunne være sådan hen ad aften. Så man sejlede ud om en aften, hvor det blev mørkt. Man kan kun få ressourcer om aftenen og om natten. Ja. Og man får udleveret nogle forskellige ting. Det kunne være en walkie-talkie og nogle batterier, hvor man kunne vinde på at få flest ressourcer. og jo bedre du klarer den, jo flere ting får. Så er der blevet lavet sådan en slags fængsel, hvor man sådan kan få taget en zombie til fange, så man kan spørge dem om nogle ting og ligesom få nogle hints til, hvordan man sådan skal erobre, eller hvad man siger, eller dræbe de her zombier med den her elixir. Og de får ligesom, de kan indtage et rum nedenunder, hvor de kan have deres ligesom, base. Og den kan de så barrikadere sig for nogle sække eller et eller andet, der er dernede. Og målet for den her tur, det er selvfølgelig, at de skal overleve.